Hej alle sammen, det er dag 2. Jeg har ret tungt i halsen lige nu, og jeg ved ikke rigtig hvorfor. Men det har jeg altså. Det er dag 2, vi er lige stået op. Prøv at se her. Nu har jeg godt vist det. Ja. Det er meget, meget rodet. Og Mads... Nå. Nå, vi skal i hvert fald til at spise noget morgenmad. Og jeg skal vel hjem lidt herinde. Så det skal nok blive godt. Og i dag så går dagen med, at vi skal optage en masse. Så det skal nok blive fedt. Okay, vi er kommet lidt længere nu, og Mads har faktisk også stået op derinde. Man skulle ikke tro det. Men vi skal altså til at sidde og spise noget morgenmad. Hvad er det, vi skal have, Lise? Vi skal have Cheerios. Noget Arla-mad. Arla-mad, hvor er det godt. Så vi vil lige få spist, og så vender vi tilbage. Svær, så du måtte skade, så skal du få slag. Jeg smed dit armer, Mads. Så du ikke det? Hej alle sammen, vi skal til at optage min Tico special nu. Det har jeg ikke sagt noget, men det er faktisk det, vi skal. Og jeg ved ikke engang, om I kan se mig, men jeg har den her sygt lange selfie-stang. Hej. Og ja, det er bare en stativ. Seems good. Nu skal vi altså over noget at spise. Indeed. Ja, vi skal nok have noget kebab eller sådan noget her til frokost. Fucking sulten, mand. Men det er så det. Så det er vi i hvert fald på vej over nu. Og bagefter så skal vi nok optage det. Ved jeg, jeg har ikke vist så meget af det, vi har optaget sådan noget. Det er fordi, det optager vi også med mit kamera. Så det er lidt tvært for mig. Men det er lige meget. Det får jeg set. Det får jeg set på et eller andet tidspunkt. Men ja, det er sådan set det. Vi vil få noget at spise. Og så ses vi. Vi har været over for noget at spise nu, og vi er kommet tilbage i Bises værelse. Hvad mener jeg? Det har vi jo. Jo, og Mads han er selvfølgelig ondt. 4004 nu. Nej. Ja, yeah, nej. Jamen det er lækkert. Spirit har regnet med, at han kigger forbi her lidt senere. Og så regner vi nok med at få, jeg ved ikke, et eller andet fastfood også til aftensmad. Så ja. Og nu skal vi bare sidde og chill lidt. Sidde og redigere og sådan. Ikke så meget vel, men vi ser på det. Oh, Spirit er ankommet. Halløj. Halløj, Spirit er simpelthen, og de andre drenge, de er derinde. Og her. Det er solen. Ja, der var. Ej. 2016. Ej. Ej.